Wait, nye marker alligevel? Ja, det lader jeg også lige mærke til. What? Oh, what? Når der man drikker minis, der går man altså, man giver den gas. Altså, man spilder da halvdelen af det der. Og de har også ændret vendingsmaskinen, så nu får jeg den gratis, og så forsvinder den. Ja, det er rigtigt, og så finder den, ja. Okay, guldpumpe, giv mig den gratis, mate. Har du forholdt, man kan se teammates igen væk? Wait, what? Ja, man kan. Det kan jeg da ikke. Kan du ikke? Jo, du kan. Jeg kan ikke se dig, jeg kan se Isco. Nu kan jeg ikke se dig i hvert fald. Nå! Okay. Nej, du ser da helt bugt ud. Nej, nu ser du rigtig ud. Ikke for noget, men... Ja. Det er da verdens mindste grappler, det her. Helvede, er det for en... Hånd der. Den. altså, der er ked af at sige det, men det virker ikke, det grappler-system her. Den skulle gå i stykker, eller hvad? den virker da simpelthen ikke. Hvad helvede er det her for noget? Det er, når man får nyt legetøj i fødselsgave, og så bare ødelægger det lige med det samme. Jamen, det er sådan en anden kameleontunge, det her. Ja, der er nyt et blok. Og I skulle lande der, så det er perfekt. Prøv lige, du kunne gemme dig der, hva'? Han sidder sikkert i markens. Sidder den busk her, what the hell? Hey. Hvordan ser det ud? Extend grapple. Den har taget til højre klik. Jeg ved ikke, hvad det gør. Det må jeg lige prøve. Hvis du trykker på højre klik nu, så extender du længere den, ned, så rører du væk igen. Jeg sidder og klikker højre klik. Der sker... Hvis du kan holde den inden, no. Så bliver den lille af skoven. Det er kraftigt med smart, det her. Og så kan du trykke på knappen for at stoppe det igen, ikke? Jeg synes, det er mærkeligt, at man skal ind og sætte boost selv. Åh, så bliver jeg bare tyret derhen. Ja. Hold kæft, den julekugle er lige nu. Jeg har ikke helt fundet hvad man skal bruge den her til. Nej, det har jeg heller ikke. Altså, man tager ikke skade, så man kan selvfølgelig bare rotere med den. Mm-hmm. Der er nogen helt op sydvest der, ja. Lad os lige tage op til dem. Jeg ved ikke helt, hvad jeg laver umiddelbart. Eat my mate! Boom! Okay! Fly on the wings of love. Fly baby, fly! Ja. Okay, de er en død. Okay, det er to hold, okay. En ramte 100 ved mig. Dang it. Han har fanget sin egen kone. Der var en, der har taget hamsterbowlen og bare løbet. Helvede det der. Ja, det var en tilbage. Der er en lama. Fanget midt på et bjerg. En bjerglama. En bjergged. Kæmpe bjerglama. Ej, han finisher. Okay, jeg er meget low. Go. Det der er ikke. Det var det sidste tick. Let's go. De er low. Ej, så går han på finish. Kæft en god tag, den skader bare ingenting. Det bloktætter ikke som en navngivet lokation. Hvad helvede er der? Skal vi til pladsen? Jamen, der er en lidt... Ja, den der er altid. Den var også sidst. Ja, der er altid en vendingmaskine, tror jeg. Men hvad får jeg den her gang? Nej. Sådan skar. Let's go. Sådan her ser jeg sig lige nu. Ghost town. Hvis du tager minis på, kan jeg slet ikke se dig, altså. Du. Hvor der flyver en mini? Vental, let's go. Øj. Hvordan kan de skyde noget, der er usynligt? Ja, det er faktisk. Hvor der hacks, det er. Nu kom du tilbage. Det var dem, der fik mig. Oj, kæft, det er laser. Han har det altså ikke godt længere, ham der. Ja, en mere, tror jeg. De var tre. Det er. Kan vi lige gøre en tjeneste i eldans på dem der? Det går ikke på mig. Nej, har du ikke. Ja. Tak. Og det var ham, der fik mig. De har samme skins på det andet hold. Så er de kun tre, for jeg første en.
det var ham der fik mig. De har to af dem samme skin som de andre så. For ham der ældste for mig, det er selvfølgelig lidt uheldigt, at det så... tak. Jeg kan ikke se. Nå, jeg fandt sig. Hun drev hende tolkermorder. Kæft, du laser med den suppleskar i dag. Tak. Og der er piratby. Ja, hele det hus derude er blevet piratiseret. Jeg tror lige så langsomt, så bliver det her en lille piratby. Du kan se, der er noget hegnet, ikke? Den er ikke sådan helt transformeret endnu. Prøv at vende lige om døren. Oh my god. Nice. What? Skrælde bank. Fucking hell, man. Der lander 5 mænd i blå hus, tror jeg. Så jeg håber, du får godt våben. Kønner jeg dig, der er på mit hus? Ja. Det her våben, der går over til Sergi. Hvor en grå ære. Fint. Det store skold er så meget nice. Det er bare sådan nogen, der er med, eller hvad? Ja, det tænker jeg. Og bare så vi viser folk, vi skal bare have noget kanon damage. Mm-hmm. Så kan det være, at de er venlige og nære os. Fuck, nu er det skubbet langt tilbage. Og jeg ramte ikke. Oh, shit. Fuck. Ej, det kunne godt ramme det om mig. Det synes jeg, der var et hit. Han har en sniper om den ene. Fuck. Det er så sygt, at stå ud. Han har også en sniper om den anden. Oh, shit. Fuck, du rækkede mig. Det er selvfølgelig uheldigt. Kanon! Den har du den der kønne. Helt rigtigt. Hvad, kan du egentlig tage damage på folk der nok? Nå ja, men nu tænker jeg, han har en kran der så. Hallo, dum. No my god. Jeg misser bare 3 gange. Oh, 100 damage! Hvorfor talte jeg det ikke? Bare ind igennem væggene. Altså. 100 damage mere. Det var det værste, jeg snakkede om, man kan skyde ind igennem væggene. Der. Den røg der bare direkte du ikke igennem. Det der, det er sindssygt. Nej. Det er selvfølgelig uheldigt. Jeg har ikke flere gifler. Nej. Jeg har en hel pose. Nej. Jeg har slet ikke haft nogen. Og jeg har is. Og jeg har slik. Jeg kan ikke is. Kæft, kan du ikke is? Jeg kan godt lide slik. Jeg kan også kan ikke kage. Sige, du kan lide is. Klar hvor meget is der er. Jeg kan også spise en lille smule Ben & Jerry. Men det er måske en tiendel af en skål. Og det er det. Hvad med sodavands is? Hva? Nope. Hvad? Fuck, du er mærkelig. Er du klar, hvor mange forskellige smage af is der er? Ja, okay, men det er jo behageligt at spise, men det bliver så koldt i munden helt lige. Så, ja. Jeg har haft en god dag. Du er for mærkelig. Ja. Okay. Når du drikker sodavand, ikke? Mhm. Er det stuetemperatur, eller putter du altså... I køleskabet, men det er jo ikke sådan, det er jo ikke frossen. Det er jo ikke så koldt. Du kan ikke lide kolde ting, er det derfor? Jo. Det er med mærkeligt, det der kønne. Hvorfor kan du så ikke lide is? Nej, så kolde ting kan jeg åbenbart ikke lide. Og så synes jeg også, solvandsvis, at man sådan har... At man får sådan noget behageligt. Det bliver sådan helt behageligt ind i ens mund, når man har spist dem. Man skal ikke tygge på det med tænderne. Ja, det er jeg godt klar over. Det gør jeg så heller ikke. Jeg er tykker på is, det er godt. Ej, det er fucking mærkeligt. Jeg bliver så meget. Der kan du åbne heroppe, det er der ikke. Kom igen, team. Han ser der bare, så begynder han bare at være dem inde. Ja, men jeg tror han smidte FK. Næ. Det tror jeg ikke engang. Jeg var ikke så FK. Fuck. Hvor helvede det kører noget. Hvad har du gang i? Jeg prøver at lave det der, hvor man kommer ned. Det kan ikke blive aldrig lært. Det var dumt. Ej, det er mere. Jeg har ingen idé, hvad jeg lavede. Han er bare lidt. Det skal ikke være en del af det der. Oh. Det nej, jeg fik ham ikke engang. Hvad er 15 sekunder? Der har du assisted suicide, så hvis der er folk dør inden den tid, så får du kende. Hvis jeg skyder en, han dør ind i en trap af en, der allerede er død i spil. Så får du kende. Eller sådan dør full damage eller sådan noget. Er det lige kommet, eller hvad?
Ja, men jeg ved ikke om det virker i andre normale game modes, eller om det kun er i de her competitive nogen. Er det det er 5 sekunder i zonen. Ret OP i de sidste zoner, hvor den bare tigger voldsomt. Hvis der du bare rammer med en stink eller sådan noget, så får du bare killsene. Og hvor er der campfire? Hun er midt på isen. Ja, men får jeg lov til det? Jo, det kunne jeg da godt nok få lov til. Jeg er yeet. Jeg har ikke replay. Oh my fucking god. Det var alle sammen i zonen. Wait. What the fuck is going on? Det er ikke en nice, det der. Hvordan er der ikke én, der bare bliver inde i zonen? Skyd! Oh, der er launchers! Hvad ser du dumt ud, mand? Ej, jeg rammer 3 for helvede. Oh, jeg er stadig. Okay, det er fedt nok. Ja. Okay, vi skal næsten prøve det igen, hvordan man extender og se, hvor lang den her kan blive. Og så man... Nå ja. Vi skal lige finde en kanon mere. Okay, den kan, blive så lang her, som I skulle have dernede, jeg er her, ikke? Oh. Og så kommer jeg lige rullende. Og god speed på. Det er, altså, den er rigtig dårlig til at komme op af, faktisk, den bold her. Nej, det er faktisk ikke det. Det synes jeg ikke. Bare sigter højt nok, så er den okay. Ikke meget fart på, vel? Jeg tror, det er måske meget fint, jeg tog for en question. Altså, jeg ved bare, at jeg er oppe ved et piratsted nu. Ja, der er et bål der. Der er en kanon. Så kan vi lave vores track. Åh, ja, der svinger jeg mig lige afsted. Gav nogle tricks. Jeg kan du måske rette det, men så var sigt højt nok. Nu bliver vi ligesom hede op. Der er folk i den. Åh, shit. Sådan en ting der. Altså, kom i. Fuck. Men jeg er et godt stykke væk fra dig. Han skyer den! Let's go! Ja, jeg ruller ned ad bakken for lige så... Godt. Lige, så kan jeg lige hurtigt... Han prøver at skyde mig igen. Oh no. Jeg burde have gøren. Der er 2 under mig eller sådan noget. Ja, 3 under. Jeg kan komme op her, det er det, man kan. Uden luft. Jeg er også nok. Ej, han finisher. Wow. Hans mate ligger nede ved uret. Ja, han nu. Ja, han er ramt hårdt. Nice. Godt du. En gamer. Jeg er i live. Ej. Hey. Og jeg er død igen. Yay. Så det er bare Isko, der holder streaken. Ja, jeg dør hver gang vi vinder. Der er et hamsterhjul, der kører rundt lige herude. Den kommer jeg lige med på så. Hvad så, Maten? Han chiller mig da. Det er dumt det der. Hey, du skal ikke komme væk fra mig. Han løfter. Efter ham. Hvor er han henne? Han er på vej mod Lazy. Okay. Han dykker. Den lame. Er det en er han på lave af, mand? Du kan godt holde fingrene på den lame. Åh, nu har han svært valg. Åh. Han giver sig skattekort. Så er det svært ikke at lade ham leve. Jamen, det synes jeg også. Du nakker det bare. Men det var ikke en del af planen. Okay, fint. Han prøver at stikke af. Han må godt få sit skattekort. Ja, man giver ham et skattekort. Sådan der. Han har 2 sniper, han er i dobbelt sniper i ryggen begge to. Det fuck, det løber boss. Jeg skal lige prøve de her kanoner, fordi der er alt for mange gange, hvor jeg er blevet bugget, når der er, at der er en væg lige foran, men nu skulle det åbenbart være fikset. Ah. Altså, men man skyder skævt, og man skyder ind i væggen og sådan noget. Ja, den skulle ikke smadre ordentligt, men nu tror jeg bare, man kan lige tage igennem. Yes. Okay. Der er boys lige der. Er du i fight? Ja, jeg har bare taget hangaround. Fik den ene. Fik jeg skjold på den anden. White out. Ja, jeg er nede, baby. Jeg er launch over. Død. Næh, er det vores ven? Det er vores ven! Hey! Jeg
tager jeg lige der droppen. Det er hele blokker han mig, eller hvordan kan, hvor kan jeg ikke komme højere end det der? Og sådan der. Come on, AK. Jeg tror, Svend døde. Åh, er det Emil? Tak Emil. Oh no, no, no. Åh, hvor dårligt. Hønne, der er to lige her. Okay, så er det klart, at det er død. Åh, fuck, lad lige på mig. Fuck, mania. Åh, oh, fuck, hønne er død. Ja, det er det. Føk for halv, hvad der kan. Okay, det var vigtigt under hovedet mig. Det er nok. Gav nogle maniacs. Fuck, jeg er based. Nice. Det glemmer man om mig. Det der, det er nogle maniacs, det. De hopper begge to lige hovedet på mig. Jamen, de skal bare indes, og sådan er det. Det er altså en god update, det her. Mhm. Jeg er stor fan. Der plejer altså at være et eller andet, man er virkelig utilfreds med. Den eneste bug, der er lige på, det er den her spectator bug, men den er man ikke, altså. Kan man stadig, dø, kan man stadig dø af de der mærkelige spots? Det ved jeg ikke, det har vi ikke testet. Han står herovre på. Ja, han er en busk! Jeg vil lade, som vi kan se ham, eller hvad? Okay. Ah, okay, han er. Nej, han er i hamstøk. Hvad skal man skubbe den væk? Ja, man fik action. Hey, men jeg blev skadet af den kugle der. Ja, det gør jeg også. Det er da ikke rart. Han er da en gamer med en plan ham her. Kan man lige fjerne? Sådan der. Kan du gå væk med dig, kan du? Kan du komme ud i zonen, når han er på vej mod zonen? Nå, og det er sgu da smart. Boing. Kan du gå væk med dig, mate? Men han er stuck til mig. Nå, okay, jeg skulle ellers bare til at løbe zonen. Okay. Jeg henter lige en kanon. Oh, fuck, I skulle ikke tilfreds med vores ven. Åh oh, nej, I skulle skyde den. I skulle. Nu bliver han rocketet. Det er fortjent, det er I skulle. Det er karma. Tror du, han vil ind i min ind i kanonen? Nej, jeg tror, han vil have vegeter. Prøv at se mig. Au. Hallo. Prøv lige at vende og alt muligt. Dårlig stil. Stadig skjold. Ja. I sgu han stiger ingenting, er det bare... Jeg tror han er muted. Jeg tror han sidder her. Jeg er her nu. Hej skab! Jeg er lige kommet til at mute ham. Det er sgu heldigt. Jeg nakkede bare hans bold, altså. Hvorfor bliver han så sur? Det er jo... Det er klart han bliver sur, ikke? Det er klart han bliver meget aggressiv. Nej, det skal han da være med der. Det er jo bare karma, fordi du ødelægger hans bold. Nu har han ikke noget at lege med. Men hold da kæft, der er mange raketter. Mhm. Ja, det har han altså. Jeg tror, han har flere ting at bygge med. Jeg ved det ikke. Ja, det ser ikke sådan noget. Altså, han står lige der. Ja, det har han. Har han ikke? Han har flere raketter. Ved jeg ikke, jeg holder mod zonen. Altså, zonen er den anden vej. Au. Du skal lade være med at køre store svenskab. Nej, nu dør jeg ikke. Nej, jeg nåede ikke noget, I skal jo. Altså, I skulle dele lidt din egen skyld den her gang, at du ikke er i live, når vi vinder. Det er rent nok, når man føster, når man nakker en anden mands kugler, ikke? Så er det jo klart, at han bliver det sidste. Det er ikke nakket hans kugler, jeg nakker bare hans kugler. Du skyder ham lige kuglerne. Pua. Den går også. Den går. Så er det klart, at han, han bliver mad. Okay, klar. Ni knæ. Klaus frem af. Nope. Ligge fikset der, ikke fikset der. Hvorfor har de ikke fikset den? Og så vil jeg ikke få komme over på en sted, der nok er nok. Det er det dealer, han er sgu bare blevet smidt ud. Jeg siger, Sai, han går efter medkilder der. Du har også ja. Så hopper jeg også ud herfra. Jeg er lidt fuld, Sai, men jeg kommer lige over mod dig. Fuck, du er fuld. Idiot. Okay. Gav en gavebåd. Jeg løber ind lige derude. Hvad helvede er en guttermand? Han har simpelthen en grønne frak på. Han er fanskød. Ej, hack OP. Han er simpelthen... Det er sgu træls, han ikke lige faktisk. Jeg ved, at det er hack i. Han bliver altså laseret på rekordtime der. Står i en floor, jeg vil skyde igennem. Nå, fuck, jeg har en jetin blad i. Han skal løbe rundt om. Det er godt, kan okay. Oj, der er en, der skriver så meget der. Næh, der er en stående bag 3 eller noget. Er der skørt igen? Først, så skal vi have med. Han er en match. Han er bombet en chok, han er ikke noget skørt nu. Hold da, chef, han har mange match ham der.
Han er ramt en gang ved, to er ved død. Ah. Ellers godt løbet, mate. Han er RPG, han er ikke noget skørt, han er død. Assisted suicide! Der er en derovre, og de er så oppe i tårnet. Der er en med en ballon, der kommer tæt på jer. Ja. Han er laser død. Så sidste sidder jeg en plutonium. Ja, præcis. Og jeg ramte ham faktisk med den, da jeg skød til feltet. Jeg headshotter ham. Han løber indenfor. Okay. Jeg løber med ind og bliver one-pumpet. Så gør det mod mig, mate. Maniac ham der. Hvad satan er det for et sted at prøve at drikke skjolden? Det er modigt. Men jeg har også en eller anden respekt for, at jeg ikke skulle have de minis. Åh, en golden vending. Hvad vil du give mig gratis ting i dag? Minigun. En heavy sniper, minigun. Kan jeg købe til en af, hvis der er? Vil jeg gerne have. Oh. Ja, de kommer hen mod jer, de går den der vej. Åh, jeg blev sniper af de andre. Jeg har lige bootyen. Jeg har endnu en booty. Fyres! Okay, jeg prøver at lade den være så langt som overhovedet muligt. Okay, så kan jeg slippe. Det skal man ikke gøre. Og en hoppe af. Weehee! Er du på mig? Yes. Så det er kun Bimse, der er ude at flyve. Hvad er nogen her? Der er nogen her! Fanden ud af den. Tryk kontrol. Left control. Ja. Wait, vent. Jeg har en enemy på mig. Wait. Okay, min virker ikke. Det er nægter den. Lad os en danseting på personen, ikke? Rører han så ud. Fuck. No, tag den! Ej, jeg vil ikke tage den fra dig, jeg vil bare se, om det virkede. Ja, det er enormt. Så bare gør det. Ja. En i den her. Har du? Så jeg har et chok. Jeg er umenneskelig meget død. Kan du holde et chok? Hopper bare derude. Jeg dropper et chok bag dig. Der er et launchpad lige heroppe, jeg satte. What? Han... Nej. Fik den væk der. Fuck. Han fik mig her. Jeg prøver at lande. Når er der finish? Jamen, der kommer der noget her. Så laser mig. Så gør det, mate. Så gør det. Lige slet ikke, hvad man gør det, faktisk. Øj, det var ikke smart, det her. Jeg blev skudt for 157 op nordvest. Ej, kan man ikke. En af mig, ja. Så blev det skudt i ryggen, fik jeg med. Bare løb, når det er. Zonen er ikke så hurtigt. Hvis du bygger... Jeg har redeploy, så... Ja. Og de sidder oppe på bakken bag mig op vest. Okay, herinde foran den væg her, der er droppet en sløb. Au. Åh, de rammer spil. Isko. Isko. Kan jeg få lov til det her? Simpelthen nok i dag. Okay, det pusher ned efter. Kan lade mig tjekke noget skjold? Kan lade mig til at ramme det ud en gang også? Ja. Nej, jeg har ikke noget vildt, boy! Oh my fucking god. Ej, han er bag mig. To bag mig. Ej, jeg får skiftet de her ting ud. Jeg skal droppe min hele snap. Nej! Fuck. Og så er en, der sidder alene. Ja, det er jo heldigt.